Igen er DCU på farten. Igen tester vi 2 campingvogne i en duel. Denne gang drejer det sig om Cabby og Cabe, 2 svenske helårsvogne. Det er Stefan Rosendal og Henning Klibo fra DCU, som gennemfører testen. Testen indeholder de 10 velkendte discipliner: kørsel, rangering, karosseri, varmesystem, sædegruppe, garderobe og skabe, soverum, køkken, toilet og bad, og så helhedsindtrykket til sidst. Testen foregår i Sverige i koldt vintervejr. Velkommen til testen. Læs om den spændende duel i det næste nummer af Camping Fritid. Det udkommer medio marts 2007. Du kan læse om duellen og mange andre spændende artikler. Glæd dig til det udkommer.